Man kan lave historier med mange forskellige måder. Man kan lave historier med ord. Der var engang en mand, som ville finde en stor, stor skat. Og han kom ind til en dør, og så tog han i håndtaget, men døren var låst. Og så begyndte han at græde. Og da han gik ned på jorden, fordi han var så trist, så han tog rundt, så rendte han i nøgle. Jeg hedder Kasper Hernandez Cortes, og jeg er komponist. Og i den her workshop, der skal vi arbejde med, hvordan man kan fortælle historier med lyd. Kan du se, det var en historie uden ord? Kan du se, hvad det var for en historie? Det var den samme historie. Man kan fortælle historier. Workshoppen er for elever i 0. til 3. klasse, og vi arbejder med de temaer, som klassen allerede arbejder med. Det kunne for eksempel være skoven og den styr. Når man arbejder med lyd som udtryksform, så har man jo en masse ting i spil, som man ikke vil have i spil, hvis man arbejder med tekst eller billede. Altså det, at vi er omgivet af lyd, at vi ikke kan se, hvad der er bag os, men vi kan godt høre det. På den måde så er rummet en meget vigtig faktor. Hey, I har fået en skov tryllet frem med jeres lyd. Skal vi lige klappe hinanden? Hej, røde rev, som er orange. Det er rigtigt, det er måske ikke helt røde. Op på to, ja, og så kører du lige så langt så frem. Okay, og du skubber bare helt over til tasken derop. Hvor er det dejligt at være her i dag. Med alle de børn. Jeg ved, hvordan de smører. Og samtidig tiden, hvis ikke at der er tid, så dør lyden. Og derfor så er de her to elementer rigtig vigtige at have med. Og det gør vi simpelthen ved at arbejde med dem meget, meget konkret, hvor vi har en tidslinje, som er et stykke tape, jeg sætter ud på gulvet. Og på det stykke tape, som er tidslinjen, der går tiden, som er en elev, og den elev går meget, meget langsomt fremad. Og støder ind i nogle andre elever, som har nogle forskellige opgaver, meget enkle opgaver, som at være et dyr eller noget andet. På den måde så kan man arbejde med tiden, uden at man skal tænke over, jamen, hvad er formen på hele det her. Eleverne går stille og roligt fremad, og på den måde så skal de ikke tænke så meget med. Men man kan bygge en forløb over tid. Og vi arbejder også med rummet på den måde, at vi har en firkant, som jeg kalder den magiske firkant på gulvet, også lavet af malertape, hvor eleverne går ind og kan forme lyde, og de kan også forme de animationer, der er oppe på lageret samtidig. Thank you.
Så har I simpelthen lavet en fortælling i lyd, en historie i lyd, som handlede om nogle træer og nogle dyr. Det er